så er man jo voksen. Ud at drikke alkohol, møde mennesker, feste og nyde livet. Man hænger ikke sammen med sin familie eller spiser trekantsalat og drikker vin med kisse og orange redningsvest. Det er helt lykkeligt bare at kaste et blik på den familie, jeg har givet. Men sådan var det altså. Sådan tilbragte jeg min 19-års fødselsdag. Ingen venner. Ingen venner. Ingen venner. Ren familiepiknik. 19. Så er man jo voksen, ikke? Jeg havde lige fået hue på. Verden var åben, men jeg havde aldrig følt mig mere indspærret. Jeg skulle studere nu, langt fra min mor, min onkel og resten af min familie. Det var med vilje. Jeg havde valgt noget, der var langt væk fra alt, hvad min mor troede på. Dramaturgi. Men ikke jeg ville lære, hvad det var undervejs. Det galt bare om at komme væk. Væk fra alt, jeg kendte, og alt, der var trygt. Mit værelse i Aarhus stod allerede klart. Vi havde været der indrettet, min mor og jeg. Den længe frygtede og dog eftertragtede rejsedag kom hurtigt. I hovedbanens lys og larm fulgte det lange farvel til min mor, efterfulgt af en jagt på mit sædetog. Dagen overfor var ikke så snaksalig, men det passede mig fint. Med en kold og blålig nuance sad hun roligt med lukkede øjne. Mere afslappet, end jeg nogensinde havde oplevet, tilfødte vi langsomt afsted med kurs mod min fremtid. Afhængigheden til min mor blev mindre for hvert minut. Hendes hjælp var unødvendig, for alle kan ro. Ikke? Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?